Undskyld, Søren Gade. Ja. Vil du som forsvarsminister garantere, at det ikke er din pressechef, der står bag lækagen om jægerkorpset? Du får aldrig far her til at garantere noget mere. Men jeg vil gerne lige understrege, at jeg naturligvis står 100% bag min pressechef. Ja, men han er jo fuldstændig og aldeles uskyldig, indtil andet er bevist. Men hvis det så er bevist, så vil jeg gerne lige understrege, at jeg naturligvis tager 100% afstand fra ham. Ja, og det kan far her godt garantere dig. Men hvorfor vil du ikke tillade en dommerundersøgelse? Altså, hvis du skal stille kritiske spørgsmål, så har jeg ikke tid. Farvel! Min spindoktor har sagt, at jeg skal opføre mig pænt. Man rider, som man sadler. Man får som fortjent. Okay, det har jeg lært, men jeg har aldrig kunne klare journalister, der tror, at de har krav på en svar. De sure idioter, jeg hader deres klamme måde at sige. Sig sandheden, den er til for det samme. Og deres evige præk om min pressechef, der skal byttes til Stein Bakker, eller bare smides væk. Sådan nogle nar. Men så er det også, jeg siger til mig selv. Far der, jeg siger far her, fordi far her kan ikke klare mere. For jeg hader journalister, der ikke gør honør. De glemmer, jeg er minister, jeg er ved at blive skør. Far her! Jeg forstår det heller ikke. Jeg ansatte ham som pressechef. Pressechef? Hvis han er chef for pressen, hvorfor kan han så ikke få dem til at holde kæft? Og så bliver de sure over, at vi skød skylden på udenrigspolitisk nævn. Hvad havde de regnet med? Vi er forsvarsministeriet. Når vi ser fjenden, så skyder vi med alt, hvad vi har. Også skyld. Far der! Jeg sagde far her, fordi far her kan ikke klare mere. Jeg er Søren Gade, og jeg hader hele opposition. Jeg hader alle dem, der truer min ministerpension. Far her! Deres radio blev bragt i selvsving af Oliver Zahle, Jens Korse, Lars Ledoux og Peter Lovs. Far her. Undskyld.